Jeg lige har... Vi prøver at lære ham at sige fisse. Jeg lige har fisse. Eller fiske. Eller menneske, ja. Eller heller har jeg, heller. Oh, fuck you! This is fucking shit. Eller mindst, jeg lige har... I det mindste har jeg fået fisse. Eller mindst, jeg har her fisse. Oh, den er fucking... This is crap, Christian. Tør igen. For det mindste, jeg har her fisse i 3 år. Og det er blå. Det mindste, jeg lige har fisse. Og jeg har fisse. Hvor du hen? Fisse. Oh, I think I... Fisse! Wow! Jeg har ikke penge, jeg har ikke. Det skal have 5.000 for den der, jeg siger, der er noget fucking hop. Is that camera still fucking going?